Så jeg startede min dag ud med at få lidt yoghurt ned i en skål. Og ja, det kom så i. Så var det, at jeg puttede lidt krydslimøsli i. Og ja, som I kan se, jeg har lidt svært ved at åbne den. Men jeg fik den åben. Og nu skal jeg putte det i. Ja, og der kommer ret meget i. Det var faktisk ikke meningen. Men nu skal det bare lige røres rundt med en ske. Ja, den ske var meget stor. Men ikke mere om det nu. Fordi så skulle jeg lige røre det rundt. Så puttede jeg lidt mere krydsli i. Ja. Og som I kan se, har jeg meget svært ved at lave det. Så derfor så var det, at så fandt jeg en honning, og så ville jeg bare putte det på. Ja. Og så blev det egentlig bare en mega lækker morgenmad, som I kan se her. Ja.